Jeg sagde også til en engelsk mor i går. Jeg tror, jeg har fundet nogle køer. Ej, de skal fandme ikke slå! Ej, oh shit! De skal fandme ikke slå! Så vej, de svin! Yes, jeg har fundet køer! Hvor? Die, cow! Fuck, du er grim! Yeah! Jeg kan gå ned fra min stige. Et æble! Hvad har I lavet? Nico, flyt dig! Nej! Jeg ser bare Nico flyve ud, så man siger bare... Jeg har noget jord her, Jørgen. Fuck, I bruger jord. Fuck nu af med dig. Åh oh, shit, jeg var heldig. Jeg nåede lige at fat i tisen. Fanden hedder Steam. Tisemanden. Steamanden. Hvorfor fanden har du lavet Steam ved siden af? Because of you. Hvorfor fanden er Steam her, ikke derovre på den der søjle? Nej. Du har jeg bygget det. Nej! Nej! Oh! Fuck, jeg var heldig, jeg nu lige fat i stien. Den er i gang med det, ikke tissemanden? Ja, tissemanden, den har jeg altid fat i. Man skal alle andre holde fast i. I den ene hånd har jeg en pølse. I den anden har jeg en kæmpe burger. Mikkel kan godt lige have pik i den ene hånd og pølse i den anden. Ej, burger i den ene hånd og pik i den anden. En pølse, det er sgu da en dealer, Miller. Mikkel kan godt lide at have pik i næsen. Du er så sjov. Det er fuck, det er beautiful det her, Jyre, men for fuck har du en dør der, og så har du hul der. Jeg er ikke færdig med det her. Må jeg spørge, er I oppe på land? Vi er oppe i luften. Nå. Hvor fanden er I? Det var så det jern. Jeg har fundet sugarcane. Blup! Bare! Blup! Åh. Blup! Hvad døde du af? Jeg døde af, jeg var det. Det var det command center. Så skal vi have nogle SCVs, og så går vi i gang. SCVs? Det er ringlæde. Eller StarCraft. Hey, Ivan og Jonas. Ja? Har I ikke StarCraft? Ja. Hej! Ja, jeg har StarCraft 2. Jeg har været, jeg har været... Ja, der været noget deroppe, eller hvad? Ja. Det var Mikkel, der... Nå ja. Hvis jeg skulle spille Death and Strife, så sætter du Jeg har været... Mikkel, jeg har nogle ting til dig. Jeg er dårligere end... Så sidder der også Mikkel med der. Hold nu lige op kæft, Nico! Jeg har været, hvad hedder det... Hvad fanden er nu, den hedder? Platinum? Lige hvad er det, du har været, Jørgen? Hvad? Hvad er det, du har været? Hvad for en league? StarCraft? Platin, tror jeg. Jeg vil bare lige sige, jeg er dårligere end den der computer insane. Det kan lige klare. Den er altså også... Det er rimelig sænge, hvis du ikke prøver det før. Der er noget, den kalder sådan en makro. Hvad var Jonas? Det der, Jonas, hvad var du? Hvad? Hvad var du? Jonas, han er gay. Må jeg ikke lige prøve at sige noget? Julian, jamen, jeg vil bare lige spørge, hvad var Jonas? Hvad siger du? Hvad mener du? Jonas og Jonas. Altså, jeg spiller ikke engang online i StarCraft. Nå, jeg prøvede at lære Jonas lidt StarCraft, efter at have overtalt ham til at købe det. Men altså han... Death and Strife, det kan han fandme godt finde ud af. Han kommer aldrig i gang med det. Hvad var jeg du så? Jeg spiller det altså rigtig meget, Ivan. Bronze. Jeg har heller ikke spillet det i fucking lang tid. Jeg synes, det er kedeligt. Jeg kom op i gold. Altså, en mod en, det er kedeligt. Jeg røg i, hvad hedder det, bronze til at starte med, og så lærte jeg meget hurtigt ved at se lidt forskelligt. Hvad laver jeg? Hallo alle sammen, prøv nu lige at høre efter! Ja. Du siger jo ikke noget. Jo, jeg har så da sagt noget i 100 år, men der er ikke nogen, der hører efter. Sig det da. Prøv at spille Death and Strike. Jo, det kan vi godt. Bare ikke lige nu. Nu? Vi skal prøve at spille mod Ivan og Jonas. Også tre. Ja, så taber vi. Nej, fordi det er Death and Strike. Der er det ikke unfair. Det er faktisk... You're going nowhere, guys. It's raping time. Shit, du. Fuck dit lille svin, mand. Fuck, du er klam, Mikkel. Hvorfor? Hvorfor? Hvorfor er det? Jeg har ikke gjort noget. Hvorfor dit og hvorfor dat? Jeg har ikke lige mit hus. 8 bøger, mand. Mikkel, lad nu være. Jeg prøver endelig at bygge noget legitimate her. Jeg prøver at starte legitimate business og sådan. Hvad fanden betyder det? Derfor man ikke kan have flotte ting i sit hus.
Hvad mener du? Det er bare for at give dig noget TNT. Du er en ærlig Jonas. Hvad? You can't have nice things. Det er en gave fra mig. Hvor er I henne? Prøv at se, Gis. Hvor er I henne? Holy crap! It's jeg hedder at komme efter mig. Så hvis du skal træt af det, så... Hvad fanden, hvor har du aldrig TNT fra? Nej! Nej, Mikkel, Mikkel! Nej! Hvad har I gjort med mit hus? Hvad laver I? Julian, dit svin, du er, hvis du ikke kunne gøre det. Hvad er det, der bor der? Se, hvad mener du med mit hus her? Åh, det er kæft! Jeg hopper lige. Jeg kommer ind og giver ham en gave for NTT og sådan en flint ting. Og så fucking springer han hele sit eget hus i luften og giver mig det. Det er sgu vildt. Ellers var jeg død der, hvis jeg ikke havde gjort det der. Ej, fuck, hvor I snøder, mand! Det er så klamt! Fuck, hvor er det? Ej, jeg var ved at dø! Jeg må lige hellere gøre det til creative mode! Hvor er I henne? Hvad laver I? Det hedder altså kreativ. Det hedder sgu da creative. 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 Hvor har jeg kun et liv? Det er du skal nødt spørge ham. Fuck dig. Åh, en zombie. Hvorfor hedder det egentlig en zombie? Og ikke en død mand, der er levende. For helvede. For helvede. What? Hvad er det? Den. Ej, hvad fanden? Jeg kan ikke engang samle nok. Vi har ikke back, jeg kunne lige stå og hænge over mig selv. Hvorfor hænger du dig selv? Ja, det. Hvad laver du, Ivan, hva? Hvad fanden laver du? Prøv at lave en workbench. Au, du skal sprøve. Jeg prøver sådan, så jeg ikke bliver angrebet af de der, for jeg ikke så meget liv tilbage. Au. Nej, nu dør jeg. Har du ikke noget mad? Please, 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 please. Please. Nej. Åh, helvede! Nej, lad nu være, jeg... Mikkel, dit... Du kan ikke have med det lykke. Mikkel, din... Så laver Mikkel bare et mega dybt hul nu. For helvede, det er ikke sjovt at spille med jer lige nu. I smider sgu da også! Du, jeg har ikke smidt med i. Hold da kæft! De andre, de gør sig også om til creative mode, for ikke at dø. De gør sig om til creative mode, for ikke at dø. Det har jeg ikke gjort. Og teleporterer sig rundt og alt muligt. Åh, oh, fuck, jeg vil lige være død, det går lige teleporterer. Hvem er det, der har lavet et kors ud af vand? Hvem fanden det, der har smadret hele det her? Helt tråden det væk? Det er dig. Det er dig. Hvor fanden, hvor er du henne? Hvor kom alle til en te fra? Ivan. Det er lige mit hul. Det er sexet. Motherfucker. Kan man bare høre Nikolaj. Motherfucker. Motherfucker, det var så ikke det, jeg sagde, men ja, ja! All my stuff! Where's all my stuff? Det er sprunget i luften. Det var så den. Kæft. Fuck, et langt hul, mand! Ider med noget af et hul, det her. Det sagde jeg også, det er en enkelt smule i går. Åh, oh, du er så klap. Det var en sjov hul. Udenna. Jeg er Superman. Hold det godt. Vi ser noget. Ej, og så sætter du kraftigt også time to zero. Hold kæft, man. I kan bare ikke snyde mere, end I allerede gør. Nu er vi jo ligesom gået i gang. Ja, I skal være hele tiden. Det var det, jeg forstår. Åh, jeg er fanget. Jeg teleporterer lige. Ej, men det er creative mode. Det er bare hele tiden. Åh. Nu kan vi så lige lave det til dag, fordi vi her allerede begyndt at snide! Det var dig, der startede! Det var sgu da jeg, der startede! Vi har sgu da sat igennem hele den her bane, uden at snyde. Mig, Nick og Jørgen har ikke snydt. I to, I teleporterer og alt muligt. Er det ikke flot? Jonas, han har jo kun været 15. Det kan han ikke gøre. Det kan altså ikke betale. Tihi. Prøv at lade sig igen. Det var da ikke. Hvad sker der? Hvem er det, der sætter ild?
Man kan jo ikke tænde TNT i vandet. Nej. Det er sgu da dumt, det der. Lad være med det. Det var sgu da ikke særlig klogt, der Jonas. Hvorfor blev det ud af diamant? Man kan godt se, at du kun er 15. Jeg har hørt det. Man kan ikke springe til en T i luften. Åh, hvad sker der? Nej, Jonas. Ikke så meget. Hvor fuck kom alt det lava fra? Jonas. Jonas, undo det lige med det samme. Hvad gør det? Du crasher serveren. Undo. Den er allerede i crash, I står bare stille. Nej, den er ikke hos mig. Jonas, jeg har sagt, du skal ikke spawn så store områder på en gang. Jeg har sagt. Okay, far, jeg skal nok gøre det. Han skal jo ikke gøre det, det er det, der han prøver at sige. Jamen, han er ulydig. Ser du? Jamen, det er sgu da ikke mig, der er hans søn. Det er da dig. Nej, så smadrer du den blok. Jonas, kom nu her, min dreng. Hvorfor er der lava over det hele her, Jonas? For fuck sake. Hvad fanden, tag nu i skole med dig, for fanden. Hvad sker der for alt det kage her? Du skulle sidde i kaos. Kan man godt grave sig ned i kage, det jeg prøvede før? Hvad sker der? Det er bare Jonas, der får et spasmeanfald. Hvor fanden er dyrene Nico egentlig? Jonas! Er det dig, der leger så meget kage her? Stork dig, Nico! Hvad så, Nico? Hvor er du henne? Mikkel, var det ikke en fejl? Hvad? Det der. Hvorfor noget? Hvordan kommer du over til Nicolaj? Hvad gør man? Skal jeg hjælpe dig? Fuck, det er lille pisse, det der. Du skal være skuldt. Ja, det er også, gør det. Og så TP. Og så den, du godt var over til. Yeah, leve! Åh, så bader du mig i lava! Nej, men ikke de der kubler der, det er ikke sjovt. Det er bedre, end at blive nakket af dig. Åh, TNT! Hva? Nej! Slap dig med det der kage, Jonas! Okay! Hvad? Fuck, det var sjovt der, hvor du fjernede alle TNT'en. Så står man rigtig, TNT. Og så ser man dit jeg er i paradis! Og så kommer Julian. Hvorfor fjerner du det? Åh, det skal springes. Hvad så blev det sucked up? Hvorfor fanden bliver dæk i kage? Blum! Get run away! Nej, ikke al min kage. If you could see my face. Det der kage, det forsvinder jo ikke igen. Det er fordi, jeg bliver ved med at sætte det. Jamen, lad være med det, Jonas. Belaster serveren. Jeg kan også se, Jonas han er sådan en lille dreng. 2 år. Oh, I'm liking that shit. Hvor er Nico? Lige på noget rigtig sjovt, der bare skal all cake. Ej, Nico er gået. Det er ikke særlig sjovt, I er grønne rundt med ops, eller hvad det hedder, og så Julian abuser det bare ved at teleportere hen, så jeg lander oven i noget lava. Skal bare vide, at jeg ikke kan gøre en skid ved det, fordi jeg ikke er op, det er jo ikke sjovt. Det er jo, du sgu da! Det er sgu da ikke! Det er du sgu da! Jeg kunne ikke skrive nogen commands til, hvad det hedder, at blive crazy. Du skal jo skrive skråstreg game mode 1. Ja, det ved jeg godt. Det gjorde jeg også, men der skete ikke en skid ved det. Du har skrevet det forkert. Så må du sige, at du ikke er ops, jo. Jonas, det er alt for meget det der. Det er alt for meget. Jeg har jo ikke sat det i gang. BODY! NEJ! Vi fyldte banen op med Jonas, helt lort op! Jonas! YES! YES! Du crashed serveren, Jonas. Ej, jeg står midt i det! Serveren er gone. Nej, jeg tror ikke. Flyv! Bare flyv!
Åh, det den crasher, ikke? Jeg kan sagtens skyde. Jeg lægger næsten. Jeg kan ikke køre en skid af for de diskussioner. Det er sådan noget. Hold kæft, det bliver en video. Er du ham der? Baby, you're a firework. Baby, I'm a fly away. Baby, let me high. Nej, det er ikke sådan, det er. Nej. Altså, hvad fanden der sker med det her? Der er lava og kage ud over det hele. Prøv at kigge over med mig. Hvor er du henne? Shit! Hvor er du henne? Serveren er gone. Altså, den er gone, for jeg kan sgu ikke se noget. Jeg står og glurter lige i hovedet. Der er der ikke noget. Nej. Den er crashed serveren. Oh fuck, man er så når slår, så kommer der stjerne ud. Og du siger, jeg skal slappe af, hvor er mand, det er dig, der ødelægger serveren altid. Hvor kommer stjerne ud af dig? Hva? Kommer stjerne ud af dig? Nå. Jo, vist det. Åh, satan. GG. Nej, Nico! Ja? Nå, du er stadig. Jeg troede fandme, du var god. Nico! Ej. Jeg er Nico! Kom så! Jeg kræfter med zombiehunden, mand. Den lever op hele tiden. Kom nu! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Dø! Dø! Jeg tror, den er død.